Så altså der tænkte der dem så velkommen til en video i dag, der spiller vi noget lol. lol. Og jeg spiller Fresher support. Så jeg ved faktisk ikke om jeg har lavet et andet afsnit af lol. Jeg ved jeg har prøvet på det, men jeg ved aldrig om jeg fik det uploadet. Men ja, jeg spiller League of Legends. Og jeg spiller Fresh. Fresh han har en ability, hvor han kaster sådan en hook afsted. Og hvis den fanger folk, så i sådan 1,5 sekunder. Så bliver de lige så stille revet hen til ham. Og så kan han simpelthen hoppe hen foran den. Når han har kastet den der hook, så bliver de revet hen til ham, og så kan han hoppe hen foran den. Men de bliver ikke revet helt hen til ham. Det tager sådan lidt tid, hvor de ikke kan gøre noget. Det kan du godt bruge, hvis de er tæt på tårnet, men han bliver ikke revet sådan... De når aldrig at komme helt tæt på ham, medmindre de er meget tæt på. Så er sit E, hvor han sådan slår et eller andet sted hen, og så bliver folk revet derhen og tager skade. Så har han sit W, som laver, at han kaster en lanterne, og hvis, sin, hvis hans allierede klikker på denne lanterne, så ja, så hvad hedder det? Så, ja, så bliver det reddet hen til ham, undskyld. Okay, der var lige noget med en, der er FK, men det var vist ikke, eller vi troede var FK, men en af hans venner, der spiller med, siger, at han ikke er FK. Okay, vi spiller mod Jana, hun kan lave den der, hvad vej rører den er, den rører derhen, hvor jeg var sidst. Hun kan lave sådan nogle ting, som så lige så stille tager sådan nogle, hvad kalder man overhovedet, det er tornadoer, der lige så stille charger op. Og så siger vi. Så river jeg hen foran ham. Ej, jeg prøver at tage en til ham, men det var lidt dumt, det skulle jeg ikke have gjort. Eller til hende, det er jo en hende. Godt så. Jeg skulle ikke have brugt så meget, fordi I kan se hernede, hvor lang tid der går, før jeg får mit ild tilbage. Så det skulle jeg ikke have gjort. Og jeg skal lige lade være at tage ens minions. Jeg skal jo ikke til... Jeg skal ikke som minions... Hvis man slår minions ihjel, får man en lille buff, det skal jeg lade være med, når jeg er... Og se her, hvis jeg havde haft ild her. Ah shit, nu kommer jeg til at slå ham ihjel. Det skulle jeg ikke have gjort. Det var min, ADC, der skal slå dem ihjel. Men frick that. Vi fik jeg først blot, og det er altid en god ting. Jeg recaller lige, for jeg har simpelthen fået lidt liv til at blive ved med at være her. Jeg har faktisk også glemt at købe item, hvilket ikke er så smart, men nu kan jeg i hvert fald købe en del mere. Der er no problem. Han er lige lidt bagefter, så lad os lige se, om han kan catche op på det. I mellemtiden kommer vi gående her meget langsomt for jeres sko, så vi går meget kontrolleret langsomt. På trods af at der er krig, så går vi bare stille og roligt. Der er ingen ord til at stresse. Det er jo ikke som om at vi kan tabe krigen, hvis du ikke når hen til det. Din ADC kan dø, hvis du ikke når derhen. Du slapper bare helt af. Det så må folk ligesom lige vente på dig også. Ah shit. Ja, jeg ramte min minion, men freak da. Han stod ud med at skyde på vores tårn, det gjorde det faktisk effektivt nok, fordi når jeg ikke skyder på vores tårn, så mister vores tårn ikke liv, og hvis vores tårn rører, så er det rigtig skidt, så er det fint, at vores tårn ikke rører. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og vi fik en masse, der er sådan, spawner nogle sjæle nogle gange, når minions dør, også når heroes dør. Og hvis jeg tager dem, så får jeg mere ability power og mere shield. Nej, men det havde ikke engang gjort så meget, hvis jeg kunne måske godt have, jeg kunne ikke rigtig have gjort noget ved at rive fat i ham der. Det bliver vi lige airborne, det er ikke så smart. Okay, jeg skal simpelthen øve mig i at bruge den der hook lidt bedre. Jamen, han er ret svær, og jeg er ikke ny. Jeg tror, det er fjerde kamp eller sådan noget, jeg spiller som ham. Men jeg er ikke verdensmester endnu. Det er jeg nok heller ikke i forløbet. Au, for helvede. Nå, så du gemmer dig der, din heks. Okay, han bliver lige præcis ikke ramt. Arh, med et provokerende stykke menneske. Så siger vi... Får han lige en swing af min hook. Og vi bliver trukket reven lige nok tilbage lige nu. Jeg vil faktisk gerne lige lidt længere frem, så vores tårn ikke bliver smidt så meget. Og jeg skulle have prøvet at hook der. Der er en af der. Ah, det var lige sen hook. Sen hook. Ikke så godt. Det er lige hvad vi gør nu, fordi de trækker os ret langt tilbage og får meget bedre farm end os, åbenbart. Eller åbenbart. Okay, hun gad, men ADC gad så ikke hjælpe. Det kunne også være, at hun ikke var i en position til at hjælpe. Vi fik i hvert fald ikke et kæder af det, men vi fik trukket dem tilbage, fordi de har mindre liv nu. Hvis jeg kan hook deres ADC også.
siger ikke, at så har vi vundet, fordi det har vi ikke nødvendigvis. Ah shit! Nej, jeg døde, jeg havde ikke lige set, hvor lidt liv jeg havde. Og jeg kunne ikke ignite sådan. Eller hende, det er ikke en him. Nej, pis, og så dør hunden. Ah, fucking lort. Det var ikke meningen, det var så... Det var tæt på. Det var faktisk en ret god situation, vi kunne godt have fået ham. Hvis vi lige havde spillet en lille bite smule bedre. Nu er det 3-3 i hvert fald. Så det kan vi se deroppe, hvor mange kills de forskellige har. Og vi bliver trykket tilbage igen. Det er ikke så godt der. Vi vil gerne presse dem mere tilbage, end vi gør lige nu. Ellers ville vi gerne kunne få kills ud af det. Og lige nu har de bare fået os slået ihjel to gange. Det er jeg jo ikke helt tilfreds med. Ah, okay. Og hvis de stiller, hvis jeg havde haft min hook der og kunne trille dem ind i dem der, så havde det altså været en god situation. Okay, de fik det et kill der, uden vi var opmærksomme. Ved også den der. Nej, okay. Fuck, det er også hende. Oh yes! Ej, pis! Sorry, jeg skal ikke få killsene. Det var lidt uheldigt, det der. Jeg skal virkelig ikke få killsene, det er min ADC's opgave. Men det var rigtig godt, vi lige får taget det alene tilbage. Fordi det så ikke så godt ud før, og nu kan vi få lidt mere farm. Lad os lige kigge her. Du kan se, han er 28. Okay, vi har faktisk... vores ADC har slået næsten lige mange minions ihjel nu. Og det er rigtig godt. Fordi at så så bliver det ikke urimeligt for dem. Og jeg har faktisk slået mere end min ADC. Jeg tror hun kan levere et powerful stød lige. Åh nej, det er mig der kan det. Åh, det gør den aldrig. I tårnet. Jeg tror muligvis jeg er de helt forkerte perks som har med. Ja det har jeg. Jeg havde faktisk ændret dem, men det er muligvis dem jeg kan ikke se. Min skærm bliver rød. Det er fordi en af deres heroes han kan teleportere til os nu. Godt så. Jeg skal lige huske at placere noget her. Jeg tror det er deres top lane, eller deres jungle. Ja, det er deres jungle, der kan det. Nej, han var her. Ham der kan det. Nej, okay. Møj, det var et dårligt kastet hook. Jeg er nødt til at... Ah, måske kan jeg godt blive her. Godt så. Det var faktisk fint, jeg ikke hookede ham, men han bare holdt sig væk, fordi... Okay, der er vores kommer nu. Så vil jeg faktisk gerne være her. Vores skal lige sørge for at... Godt så. Ser mindre godt ud for deres... Altså, yes. Jeg fik ikke rigtig gjort noget der, men jeg fik heller ikke killsene, og det er rigtig fint, at jeg ikke får slået folk ihjel, fordi det er min ADC's opgave, jeg skal bare hjælpe ham med at gøre det. Godt, kan vi få det her tårn? Hvis vi kan få first tower, så er det rigtig godt. First tower, den giver altid med ekstra XP. Jeg lader lige, fordi jeg er ret sikker på, at jeg skal gå væk, fordi så får en af dem XP'en i stedet for, at jeg gør. Det tror jeg i hvert fald. Jeg er ikke helt styr på det. Jeg har som sagt ikke verdensmester i det her spil. Langt fra endda. Ret dårlig til det. Men ja, det går nok. Lad os se her. De angriber dragen, så jeg løber lige ind og hjælper. Jeg ved, om jeg kan skubbe den væk. Det kan jeg ikke, så jeg skal bare sidde og slå på den. Men jeg kan give min allierede faktisk lidt shield. Det er igen forkerte perks, men jeg kan jo lige så godt bruge det. Den der. Og man ser på vej hen, hun har lige recallet, så hun død ikke. Eller ja, det er faktisk en hund til Jinx, det er rigtigt. Dårligt kastet hook. Jeg skulle nok faktisk have brugt mit E. Men det er lidt ligegyldigt. Det ramte ikke. Oh, godt, de kan muligvis få killet der. Ah, Jinx. Okay, vi skal lige holde os tilbage.
jeg lige slået på ham, hvilket gjorde lidt afsag. Godt, den her quest er completed, det vil sige, den giver os wards nu. Wards, det er de der ting, vi kan placere, så kan vi sådan se i området. For eksempel den der der, så kan vi se der. Ej, okay, for helvede, han gør der en alder. Åh, for helvede. Til gengæld, hvis jeg først kan komme hen til en af dem, så kan jeg bruge mit R, som ligesom er min ultimative ability. Og når jeg bruger mit R, så... Åh, oh shit, det var altså tæt på det der. Så bliver, laver det sådan en mur, som de bliver fanget i. Og hvis de så... eller nej, så bliver, laver det sådan en mur, hvis de går ind i den. Okay. Ja, så han bare lige venter. Ah, de kan se jer der. Ret sikker. Det er meget lidt opmærksom. Ja. Mm. Godt så. Jeg prøvede at rive dem herhen, men det gik ikke. Åh, oh, shit. Ah, men jeg er så dårlig til at kaste den der hook. Den der burde ret meget ramt, for han har ingen minions. Så skader jeg lige det der. Åh, oh, shit. Igen, hvis jeg havde haft hooken der, ikke også? Af for helvede. Så kunne jeg trække hende ind i dem, og så havde vi haft verdens bedste position. Men vores... Ja, er det midt, eller? Ja, okay. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvem det er. Nej, det må da være vores midt, eller han top? Nej, han er ikke top, det er vores midt. Er vores Akali top? Akali er normalt en midtspiller, ikke en topspiller. Okay. Dag for sjovsen. Jeg skal lade Chlominion til hjælp. Det er også min sidste opgave, så skal jeg lige passe på med. Godt så. Åh, det gjorde faktisk ret ondt på hende. Jeg går lige efter at gøre det her, fordi når de der krystaller gør, så kan jeg levere et superslag. Okay, der kunne jeg faktisk have reddet, hvis jeg lige havde spillet lidt bedre. Nå, i stedet for kan jeg også bare dø her. Jeg kunne have brugt min W. Og så kunne de have teleporteret hen til mig. Men pyt. Fik et ekstra kill. Så jeg fik en med mig i gang. Den her gør, at jeg kan vælge en ally, og så bliver jeg healet. Åh, oh, den her vil jeg gerne have. Folk, der er i nærheden af mig, bliver slowed. Sådan skader mindre. Og så giver han bare 100 armer, hvilket er rigtig dejligt. Dejlig, dejlig, dejlig. Godt. Lad os se, det kan være, at vi burde gå op midt, og så prøve at hjælpe at tage killet. På den anden side, det kan også være, at vi bare burde blive hernede, og så lige så prøve at se, om vi ikke kan forstå ham. Of course. Okay, så vores Akali går midt igen. Ah, okay. Ah, han havde set mig. Han gik lige lidt frem, så han ikke blev ramt. Godt, jeg skal bruge hooken lidt mindre, end jeg nu gør nu her. Han skød ikke på mig, så jeg fik faktisk lov at få et gratis hit ind på ham. Ikke, det gør verden til forskel. Åh, oh, fuck. Godt. Gør de ikke. Vi kan lige få noget mere her. Så har vi en del lidt mere ability power. Og alle elsker ability power, især ham her. Åh, oh, vi fik hende. Ja, vi fik begge. Godt gået, Jinx. Good job.
fik begge deres setups. Fuck, det var godt gået længst det der. Vær lige, altså jeg gik tilbage, jeg skulle aldrig være gået tilbage der, jeg skulle være fortsat med at push. Men Jinx hun løb der lige frem, og så tog gælder. Så. Og lige om lidt, så laver jeg et rigtig powerful stød igen. 300, falder der sandet tårn. Sådan der. Andet tårn, okay, vi burde falde lidt tilbage nu. Jeg vil lige slå med el. Ham her, og ham her. Ah, ham fik jeg ikke. Frick that. Så tager de stendyrtsene ned. Åh, jeg kan på sjælene. Jeg kan på sjælene. Men da, sjæl. Jeg skal se her. 75, det er stadig det varet, den ikke så. Prøver vi at tage den her ned? Det ved jeg ikke, det kræver altså holdet at være med. Jamen, vi vil prøve at tage den her ned. Fjenden ved det godt, vi prøver, så vi burde nok stoppe nu her. Okay. Nej, okay, vi bliver ved med at prøve. Okay, jeg havde ikke set ham og ham på vej. Gik det lidt bedre, da han kom. Og vi prøver at tage den her. Der er vi da bare den her. Bare ned. Jeg ved ikke at få fuld liv, på trods af han begynder at regen en lille smule. Nej, pis, de fik den. Så får vi da bare dem i stedet. Vi skulle have slået de der ihjel først, så de ikke kunne have fået raven. Det var meget bad. Den kan jeg ikke lige over. Hold, de fokuserede os på dem. Det var derfor, de gjorde det. Godt. Pusher igennem her. Okay. Hvordan jeg overlevede dig? Det ved jeg faktisk ikke. Så Kali døde, det var ikke så godt. Hun fik en shutdown. Hvis du får mange kills i det her spil, altså og du så dør, så får de et shutdown. Det vil sige, at du får ekstra guld for at slå dig ihjel. Det fik også Kali lige, fordi hun har slået okay mange ihjel. Men det var kun 450. Ja, jeg burde lade være push. Jeg skal bare gå tilbage nu. Vores Jinx er der. Har hun fuld liv? Det har hun. Nu går jeg bare hen til vores Jinx, og så står vi lidt her sammen som et hold. Og beskytter som et hold. Han flashede det sådan en ability du har her, som jeg også har brugt en del gange, som har kæmpe cooldown. Og han flashede direkte ind i ind i Jinx's miner, så stunner ham og gør at han der er sygt meget skadet. Fuck, det var godt gået det der. Shit, det var godt. Vores Jinx spiller altså virkelig, virkelig lækkert. Hold lige øje, han kan teleportere til en af os nu. Øj. Godt. Vores vil gerne tage Harald. Ja, vi burde falde tilbage nu her. Godt, jeg vil lige stunne der et eller andet, jeg ved ikke hvad, men vi fik killsen alligevel. Kast den bare! Ja, nej okay. Pis. Fuck, det er sygt, hvis vi havde ramt. Jeg havde ikke min hook der. Det er jeg ikke tilfreds med det der. Det er jeg overhovedet ikke tilfreds med. Der slår vi lige lidt på tårnen. Hvis vi kan få lov at gøre sådan her, så kan jeg. Oh shit, okay, vi burde bare retreat nu. Ja. Klik på den, klik på den. Nej, klik på lampen. Nej.
Hvis hun havde klikket på lampen, så var hun teleporteret hen til mig. Jeg ved ikke, om hun ikke kunne, eller hvad frik der gik der. Det kan også være, hun ikke vidste. Det havde nemlig reddet hendes liv, hvis hun kunne have gjort det. Og vi fik en af deres inhibitor, tror jeg. Du burde tage skrevet pommeren til, dude. Yes. Deres inhibitor, hvis vi ødelægger dem, så bliver vores minions i den side, hvor vi ødelægger dem stærkere. Og det har vi lige gjort. Ah, shit, han gik, han valgte den rigtige vej at gå. Så blev angrebet derhen, og så Kali løber. Løbe, Kali, løb. Godt, så når Kali væk. Yes, jeg kaldte noget væk. Fantastisk. Så fik han det lidt hans skud. Ah, shit, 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 shit. Ja, så løber de hen mod mig. Ja, ja. Yes. Det kan godt være, at jeg døde der, men jeg gjorde sådan, når jeg hooker folk, så de jo ikke angribe mig, så vi var så tæt på at få ham der. Det kunne være, at jeg faktisk skulle være gået den anden vej, så kunne det faktisk være, at vi havde fået ham, og jeg ikke var død. Det stunner jo som sådan, så han kan ikke gøre noget, han kan ikke slå eller bruge abilities, når han er hooket. Hvilket gør den ret fed. Og Kali kan lave røgbomber, så det er også fint. Kan vi få presset igennem her. Ah, Spinditu! Åh, sådan der. Godt så. Og vores... Åh, shit, shit, han er altså også bare ham der. Han er ikke fedt. Bare sådan, når folk siger, at de er fedt eller feedet. Feed, det er, feedet, det er, hvis du sådan... Hvis du dør for mange gange. Eller, ja, hvis du løber bare ud og dør. Det bliver brugt, hvis du dør for mange gange. Men ellers, hvis du bare løber ud og dør og ikke rigtig får noget kills, så feeder du. Og hvis man er fedt, så er det fordi, man er blevet feedet eller har fået så mange kills. At han nu er, man nu er skurt, at ingen rigtig kan gøre noget ved en. Hele holdet kan selvfølgelig godt, men du kan næsten en ved en alle. Og hele holdet skal også til for at smadre dig. Godt så. Ja, ja. Det går bare igennem, ja. Vi bliver slået hver en i køkken. Ah, da da. Ja. Ja, ah, okay. Faktisk lige det forkerte rækkefølge, jeg har den. Okay, han vil jeg ikke gå ind i min redemption. Nå. No. Redemption gør, at der kommer sådan en areal, der healer. Pisse, jeg skulle ikke have slået mig hjælp. Men hvad er fuck det? Godt så. Smadrer. Smadrer. Det kan sige, at de her krystaller, når de alle sammen går i stykker, så gør jeg sådan et ekstra hårdt slag. Ja. Vi vandt. Tusind tak for at være med. Tusind tak for at være med. Og ja. See ya.
Hvad så, tekster dem så velkommen til den her video. I dag der